Prøv at forestille dig, at vi ikke havde internettet. Og prøv at forestille dig, at Danmarks Radio ikke var på internettet. Ingen af de to ting, de virker særlig sandsynlige i dag. Det virker faktisk nogle gange, som om internettet det er et medie, vi har haft altid. Men det er det ikke. Det er et relativt ungt medie. Det begynder først i slutningen af 60'erne. Og den del af internettet, vi har i dag, som er det, vi normalt identificerer med nettet, det er www, eller The World Wide Web. Det starter først i 1991. Så selvom internettet det har en relativt kort historie, så har det faktisk udviklet sig meget, meget eksplosivt. Det kan man se, hvis man kigger på gamle hjemmesider fra f.eks. midten af 90'erne. Ja, så virker de simpelthen utrolig gammeldags. Så det, jeg vil gøre her i dag, det er at kigge på et eksempel på, hvordan web har udviklet sig. Og det skal så foregå ved, at jeg ser på Danmarks Radios website, dr.dk. Og jeg vil se på, hvordan det har udviklet sig fra det åbne i 1996, indtil der er gået 10 år i 2006. Og jeg vil kigge på og se på, hvilke drivkræfter ligger bag skabelsen af DR.dk, og hvordan har det udviklet sig. Det er sådan set dagsordenen for den her forelæsning. DR Online, som det hed, da det åbnede, det begynder den 5. januar 1996. Det åbner ved en lille højtidelighed i TV-byen, hvor vi kan se på billedet her, der sidder den daværende bestyrelsesformand, Finn Aaberg, og han ser en lille smule betuttet ud. Det kan man godt forstå, fordi det her medie det er faktisk ret nyt her i 1996, hvor det begynder. Det, jeg vil kigge på her, det er så, hvilke faser har det udviklet sig i, efter det begyndte der i 1996. Den første fase kalder jeg det hemmelige laboratorium. Jeg skal nok forklare, hvorfor det hedder det. Den anden fase kalder jeg konsolidering og selvstændiggørelse. Den tredje fase, ekspansion og oprydning. Og den fjerde fase, lokal ekspansion og nye platforme. Men lad os prøve at se på dem. Jeg har lavet en lille tidslinje hernede, så vi kan følge faserne. Og inden vi går i gang, så er der selvfølgelig også en forhistorie til den her historie. Og den vil jeg lige sige lidt om først. Så det første punkt her fra forhistorien, fra idé til virkelighed. Det begynder så tidligt som foråret 1994, hvor man i det radioprogram, som findes stadigvæk, der hedder Harddisken, der er man meget interesseret i at komme i kontakt med sine lyttere. Og man vil gerne, det er et program, der handler om nye medier, så man vil egentlig gerne snakke med dem ved hjælp af og på de nye medier. Det er bare sådan, at Danmarks Radio har ikke nogen internetforbindelse. Der er simpelthen ikke internetforbindelse til DR. Og det er så ikke helt rigtigt, for der er faktisk en tekniker, som sidder i teknikafdelingen på TV, og han har selv af egen drift købt domænenavnet dr.dk. Det har han sat en postserver til at stå og køre, og det vil sige, at hvis man sender en e-mail til DR, for eksempel harddisken snabel@dr.dk, ja, så ender den hos ham. Det finder harddisken folkene så ud af, og de får lavet et system, så den bliver videresendt til en løst ansat person på harddisken, som så får e-mail den vej omkring. Det er en kæmpe succes. De får omkring 7 e-mails om ugen, og det er sådan cirka det dobbelte af, hvad de får på brev. Så det er en stor succes, og harddisken kan godt se, det er simpelthen fremtiden, de vil gerne i kontakt med deres lyttere på den måde. Det næste, der sker, det er så lidt længere henne på året 94. Der begynder tv-folkene at finde ud af, der er måske noget med det her nye medie, man skulle kigge på. De har en helt anden tilgang. De vil gerne se på det som et research-medie, altså noget, de kan bruge, når de skal finde nyhedsstof og information osv. Og de har også en masse visioner, sådan en overordnet vision om, hvad skal man bruge det her til, det her nye medie, sådan på samfundsmæssig plan. Det er to meget, meget forskellige måder at gå til det på. Man kan sige, at harddisken de har et umiddelbart behov, som de skal have opfyldt, nemlig kontakt med deres lyttere. Og omvendt så har TV-afdelingen, de overtager nogle brede visioner, som skal udfyldes. Så det er to meget, meget forskellige tilgange til det, og de kommer til dels til at præge perioden, der følger efter. Senere i 94, der beslutter man så fra DR's ledelse, at man vil gå ind i det her nye medie og forsøge at komme på nettet og lave et egentligt website. Og man ansætter senere, februar 95, en projektleder, der bliver dannet nogle projektgrupper, og man går simpelthen i gang med at bygge et website op. Den første fremvisning af DR Online, som det hedder i starten, det er på bogmessen Bogforum i 1995 i november. Der er man simpelthen så langt, at man kan vise, hvad det bliver til. Og der står folk så og ser DR Online for første gang. Men nu til den første fase, det hemmelige laboratorium.
Og som man kan se her i tidslinjen, så er det en meget, meget kort fase. Og det er det, fordi at det første halvår, det er en forsøgsperiode, hvor man egentlig ikke har besluttet, om det er online skal fortsætte. Så det er simpelthen en ren forsøgsperiode. Men lad os prøve at se på den. Det er det billede, der møder seeren, kan man ikke kalde det, men brugeren, når man går ind på DR Online den 5. januar 1996. Man må sige en meget enkel æstetik, men sådan så tingene simpelthen ud dengang. DR Online skulle som sagt i starten forsøge at finde sin ben, hvordan skulle det passes ind i DR. Det var jo så selv en form for ny aktivitet, der skulle sættes i gang ved siden af de eksisterende radio og tv. Og det havde lidt, det var sådan lidt på kanten, lidt i yderkanten af, hvad der foregik i DR. Og det kan man også se rent den måde fysisk, som det er lokaliseret på. Fordi det her er DR Onlines bygning, og den der er en barak, som ligger ved siden af TV-byen. Som man også kan se, så er det de her store skålformede antenner. Og det er sådan, at i folkemunde i DR, så blev DR Onlines hovedkvarter kaldt Thulebasen. Forbindelsen til internettet, den kan man også lige se. Den går faktisk her, fra den her pind, som er oppe på taget, og så er det der kabel, som går den her vej over til antennerne. Det er den måde, forbindelsen foregik til internettet på i starten. Det betød selvfølgelig, at hvis det var dårligt vejr, ja, så var der ikke rigtig god forbindelse til internettet. Og det var en meget entusiastisk periode, som man kan se på det her billede. Det er redaktionen, tre mand, og de er tydeligvis glade for det her nye medie, de har fået i hænderne. Hvad kunne man så finde på DR Online i den her periode i starten? Ja, man forsøgte at eksperimentere på alle mulige måder. Og man havde faktisk allerede helt fra starten i det første halve år madopskrifter. Det var Claus Meyer, som vi kender i dag også, som havde den her side, der hed Meyers elektroniske køkken. Vi vil nok i dag sige, at de har sparet lidt på virkemidlerne. Der er ikke særlig mange billeder eller noget, der ligner, fordi billeder var tunge i den her periode. Det var svært at få hentet et billede, når man sad med et lille modem, som var slut til telefonen. TV-serien Riget var også på i den her meget tidlige periode, og der var faktisk også nyheder. Det var ikke nyheder, som vi kender dem i dag på det site, der hedder Nyheder. Det var nyheder, som var hentet fra tekst-tv, og det foregik på den måde, man havde fået rigget noget teknik til, så man simpelthen kunne tage indholdet på tekst-tv og få ud på det online. Og sådan kørte det faktisk i et par år. Så det var den eneste form for nyheder, man kunne få. En anden stor, meget interessant ting, det var, at man gerne ville i kontakt med sine lyttere og seere. Så man havde et debatforum, og der kunne folk skrive ind om, hvad de nu mente om radio og tv. Og for at gå i direkte dialog med lytterne og seerne, ja, så havde man daværende tv-direktør Bjørn Eriksen. Han var simpelthen ved computeren, og vi kan se ham her. Det var en stor, stor begivenhed 29. april. Og der sad han og kommunikerede med lyttere og seere. Vi kunne måske forestille os, at der var rigtig mange, der syntes, de gerne ville snakke med ham, men det var faktisk relativt få. Her har vi et eksempel på, hvad han skriver. Og der var ikke ret mange, der skrev ind. Der var, det vil sige i dag i hvert fald, men der var omkring 9-10 stykker på de der 2 timer. Og det betragter man på det tidspunkt som en voldsom succes. Så går vi til den anden fase, som jeg har markeret her, som jeg kalder konsolidering og selvstændiggørelse. Det er sådan, at efter den her forsøgsperiode, så beslutter man, at DR Online det er en permanent aktivitet i DR. Så man er ikke i tvivl om, at der skal være sådan noget, og man begynder at bygge det op som et stort site. Og det giver sig blandt andet udtryk i, at man laver nogle meget, meget store delsites, eller begivenhedswebsites, som vi kan kalde dem. Blandt andet det, som jeg har på skærmen her, som handler om Afrika. Det er en meget, meget stor satsning, som også går på tværs af medierne, man har både radio og tv, og så også nettet, som er et tema om Afrika. Og der er selvfølgelig interessante ting her. Vi kan se hernede, at der faktisk foregår samarbejder med ting og personer og institutioner uden for DR. Mellemfolkeligt samvirke, politikken, Folkekirkens Nødhjælp. Så man er altså allerede på det her meget, meget tidlige tidspunkt i starten af 97 udadvendt mod, hvad der foregår uden for DR. En anden meget interessant ting i den her periode, det er, at man tager de her interviews, som er blevet brugt til radioudsendelser, og der har man råmaterialet liggende på nettet. Dels som lyd, det er der ikke særlig mange, der kan hente den her periode, fordi det er tungt at hente, hvis man sidder med en lille adgang til nettet. Så det ligger også som en tekstversion. Så man kan simpelthen gå ind og hente et udskrevet råinterview af det, som er blevet bragt i radioen. Så kan man selv sidde og sammenligne, hvordan det er blevet klippet sammen.
Og en tredje interessant ting, man har selvfølgelig et forum, men man har faktisk også rigtig givet lidt gas her og taget et stykke grafik med. Det er også ret uhørt, hvis vi tænker tilbage på den med opskrifterne. Grafik er også noget, der er tungt at flytte over nettet i den her periode. Så det er også lidt specielt, at man har så stort et stykke grafik med. I den her periode begynder DR Online at få, kan man sige, det der bliver de tre funktioner, som det har fremover. Den første er, at det er et selvstændigt tredje medie ved siden af de andre to medier. Vi har radio, vi har tv, og så har vi DR Online. Den anden funktion er, at det er et supplerende medie. Det vil sige, at det er et medie, som supplerer de andre to. Og så har vi den tredje funktion, at det er et medie, som indgår i et mediesamspil med radio og tv. Og det er der et meget interessant eksempel på, hvordan det rent faktisk foregår. I dag virker det fuldstændig vildt, det her eksempel, men det var faktisk sådan, man tænkte eksperimenterende i den her periode. Det er et tv-program, som hedder TV Åben, som lige er startet i 97, og de har så tv-udsendelsen, der kører, og når den så er slut, så kan man sætte sig hen til computeren og deltage i en debat, hvor man så skriver på computeren og ind til et debatforum. Men den debat, man skriver på computeren, den bliver så samtidig ført over på tv-skærmen. Så når man ind på tv-skærmen, der kan man simpelthen se, hvad der bliver skrevet på computeren online. Så man faktisk har en sammensmeltning her i den her meget tidlige periode af computer, online og tv. Det er imidlertid noget, som brugerne de lige skal finde ud af, at det overhovedet er der at lære at bruge det. Fordi de har sådan en velkomstdelen kørende, og der går faktisk 9 minutter, inden der er nogen, som overhovedet skriver ind på det her forum. Man skal så også lige retfærdigvis have med, at det er et program, der bliver sendt kl. 24, kl. 12 om natten. Så der er ikke så mange mennesker derude i det hele taget. Men der bliver eksperimenteret i den her periode. Så går vi til den tredje fase, som jeg har kaldt ekspansion og oprydning. Og det har jeg kaldt ekspansion, fordi nu begynder man at udvide det online. Og man udvider det ved at tage de her, hvad man kunne kalde hovedområder internt i DR, og give dem et website. Det har de faktisk ikke haft indtil da. Det er svært at forestille sig i dag, men det har man faktisk ikke haft. Og i 98, der kommer det site, der hedder Uland på, som er for unge. Samme år kommer sporten på. Det kommer egentlig på sporten, som anledningen til, at det kommer på, er faktisk VM i fodbold i Frankrig i det her år. Det næste, eller samme periode, kommer nyhederne på. Vi husker tilbage, at nyhederne faktisk på DR Online kun var tekst-tv. Nu får man faktisk det site, som vi kender i dag. Det er dr.dk/nyheder. Og børnene får også noget. Vi får Oline, som er til børn, og det kender vi også stadigvæk i dag. Så man begynder altså at ekspandere ved, at hovedområderne de simpelthen får hver sit site. Det betyder så, og det er så den anden del af min overskrift for den her fase, at man bliver simpelthen for at lave et site, som er både stort, men også til dels uoverskueligt. Og man bliver nødt til at rydde op. Og det gør man så ved simpelthen at slå ting sammen, lave små portaler og bunde dem lidt. Det her det er en oversigt over DR Online fra 2000, så man kan se, hvis vi sammenligner den med den, jeg havde fra starten i 96, hvor der faktisk i starten kun er 5 punkter, og der er ikke noget under de 5 punkter, det er simpelthen hovedpunkter. Og sådan ser det ud. I 2000, der er simpelthen sket utrolig meget. Så man bliver nødt til at rydde op, og det gør man så. Denne her tredje fase, den bliver afsluttet af en meget, meget stor produktion. Det var sådan, at Danmark jo vandt det internationale Melodi Grand Prix i år 2000, og det betød, at vi selv skulle holde det i 2001 i maj. Og som nogen kan huske, så foregik det jo i Parken. Og i den forbindelse, det var selvfølgelig en stor begivenhed for Danmark, men det var også en stor begivenhed for DR Online. Og det var det, fordi at det var første gang, at man havde en direkte tv-transmission, som kun blev sendt på web. Man havde selvfølgelig de almindelige tv-kameraer, der blev sendt ud på tv-skærmene, men så havde man 5 kameraer, som kun var dedikeret til at udsende på web. Det har man aldrig haft før, og i den forstand var det en meget, meget, et meget, meget stor begivenhed. Der sker så det af mange forskellige grunde, at efter den her store satsning, så kommer der en vis mathed ind i DR.dk. Dem, der har været med til at bygge det op af forskellige grunde, så går de ud af det, og man begynder at bevæge sig ind i en ny fase. Og det er den, jeg har kaldt lokal ekspansion og nye platforme. Og det er så den sidste af de 4 faser. Der er sket nogle formelle ændringer i forbindelse med DR Online. For det første så har det skiftet organisatorisk plads. Nu er det kommet ind i en ny oprettet afdeling, som hedder DR Interaktiv. Og nu kaldte det DR Online, og det har kaldt det indtil videre, men
Det, der sker her, det er, at det faktisk ændrer navn officielt til dr.dk. Det er det, vi kender i dag. Og ekspansionen fortsætter. Man breder stadigvæk sitet ud, men man breder det ud på en anden måde. Hvor man før bredte det ud, så at sige, i bredden, flere og flere store sites ved siden af hinanden, så breder man det nu ud i dybden ved at lave undersites i meget, meget stor udstrækning. Og det kunne for eksempel være som det her, som er på nyheder, dr.dk/penge, eller et om kriminalitet, som er underdele af nyheder. Man har også stadigvæk, ligesom jeg eksemplificerede det før med Afrika, det store site omkring det, så har man også stadigvæk nogen, man laver til begivenheder. Men det er typisk mindre begivenheder. Ikke fordi, at en premiere på en Star Wars-film er en lille begivenhed i sig selv, men man laver et website kun til den her, trods alt, relativt begrænset begivenhed. Og man begynder også at dele det op, sådan at Oline, som er det, der var der for små børn, det bliver delt op i Zoom, som er for lidt større børn, og så stadigvæk Oline, som er for mindre børn. Så man begynder altså at ekspandere, men på en lidt anden måde og lidt mere i dybden end i bredden. Som jeg også har skrevet i overskriften, så kommer der nye platforme til. Mobiltelefonen, vi kan næsten ikke forestille os en periode nu, hvor vi ikke har haft mobiltelefoner, men det er altså ikke mere end 5-6 år siden, at de begyndte at slå igennem som noget, der var interessant, også noget, der havde med DR at gøre, og også med DR.dk at gøre. Vi får DAB-radioer, som også begynder at udbrede sig i den periode, forskellige former for podcasting, både lydpodcasting i starten, og vi får videopodcasting senere. Så vi får en hel masse nye medier på banen, og det, der egentlig bliver konsekvensen af det er, at DR Online, eller DR.dk, pludselig er blevet et gammelt medie. Hvis vi skulle prøve at trække de store linjer op, hvad er der sket i den her udviklingshistorie? Ja, så kan man pege på, man kunne kalde to gennemgående spændingsfelter, to steder, hvor der hele tiden er konflikter igennem perioden. Og den første, det er, hvorvidt skal DR Online eller DR.dk, hvorvidt skal det være et selvstændigt medie, eller hvorvidt skal det være et medie, som skal supplere og servicere de andre medier. Det ligger hele tiden som et konfliktfelt, hvor man ikke rigtig kan blive enige om, hvad rolle skal det spille. Det andet konfliktfelt er egentlig ikke så meget i forhold til de andre medier i DR, altså radio og tv, men mere i forhold til DR.dk internt på sitet. Og der har man ligesom to logikker, der gør sig gældende. Den ene går på, skal der være en overgribende form for måde, det her website er på, altså fælles menu, fælles logo eller hvad det kan være. Eller skal de her enkelte dele af websitet, for eksempel det, som de forskellige programafdelinger har, eller bestemte programmer har, hvordan skal de så at sige være? Kan de få lov at lave deres egen grafik? Kan de få lov at have egne menuer? Og hvordan skal de spille sammen med helheden? Så der ligger også et konfliktfelt her, som går igennem hele perioden. Til sidst vil jeg lige pege på fem gennemgående drivkræfter, som er noget, som har gjort, at vi overhovedet har et website, som hedder dr.dk, og som gør, at det overhovedet er kommet til at blive til noget og har udviklet sig. Den første drivkraft er, at man eksperimenterer, og det har man gjort helt fra starten, med alle mulige former for nye indhold, nye brugeformer og alt muligt, man kan eksperimentere med. Jeg har givet eksempler på nogle af dem, men der er mange flere end dem. Det andet er, at man forsøger at involvere brugerne på alle mulige måder. Jeg har vist eksempler med rulledebatten, som er et meget godt eksempel, og der er mange flere eksempler i den her periode. Brugerinvolvering er en meget stor drivkraft. Den tredje drivkraft er mediesamspil. Altså det her med at få medierne til at spille sammen, forsøge at integrere dem med hinanden og få dem til at fungere som en helhed, så at sige. Den fjerde store drivkraft er, at man faktisk også hele tiden forsøger at spille sammen med folk og institutioner og firmaer uden for DR. Jeg viste et lille eksempel med Afrika-sitet, og der er flere eksempler af den type der. Og den fjerde drivkraft er, at man faktisk har forsøgt igennem alle årene at gøre DR.dk, DR Online, til et website for alle danskere, samlet set. Der er selvfølgelig dele for den ene gruppe, for den anden gruppe, for den tredje gruppe, men som et hele, så skulle DR Online gerne dække alle danskere. Så det er de drivkræfter, der har været på spil igennem de første 10 år af DR Onlines, DR.dk's historie. Og jeg håber, at man med det her har kunne få lidt en fornemmelse af, at web, til trods for, at det er et relativt ungt medie, har udviklet sig utrolig meget i løbet af meget, meget kort tid.